klar? Ja. Slalom venstre side, første kejle. Yes, vi skal til højre. Vending om kejlen. Ned i fart. Venstre side, første kejl, slalom. Yes, valgfri vending. Slalom, venstre side, første kejle. Yes, vi skal til højre. Ja, vi skal til højre her. Valgfri vending om kejlen. Vejen tilbage. Sidste gang. Nej. Venstre. Venstre side, første kejl, slalom. Valgfri vending om toeren. Slalom, venstre side, første kejl. Side slalom og i mål. Yes. Højre side slalom. Målfelt. Målfelt højre side. Fuck, der var du. Ja, der var ved at blive forvirret der. Ja, det er lige blevet meget lidt væk der. Har I hjulpet? Hvad? Har I hjulpet? Ja. Jeg synes også, de er dumme herinde. Det gjorde du også, men ikke nok. Nå, det er stadig nok. 2 sekunder. Nej, det er da ingenting. Ja, selvfølgelig. Det er ikke værre. Fuck, du gør mig nervøs, da du sagde i sidste runde, så... Nej, det mener jeg sgu da ikke. Tænkte, nej! Fuck, der blev jeg Jeg skulle bare være sikker. Jamen, jeg blev bare bange der, fordi så jeg blev faktisk selv i tvivl. Fuck. Og så sad jeg bare med en dårlig fornemmelse hele sidste stykke. Ja. Men altså, det skete jo ikke noget. Det er jo klart, du skal spotte det der. Prøv. Ja, vi prøver. 5, 4, 3, 2, 1. Lige frem. Til venstre heroppe på enden. Yes. Og vi skal til venstre. Ud til højre. Valgfri vending om kejlen. Følg vejen opad. Til venstre heroppe. Ja, og ind til venstre. Vi skal ud til højre. Valgfri vending om kejlen. Helt op på enden. Så til venstre. Vi skal i målfelt på den her. Vi skal til venstre. Ud til højre. Målfelt ligger i venstre side.